Som jo også har været noget, han har jo siddet og sagt, det er 100%, at han ikke begik selvmord. Nu sidder han og siger, han begik altså selvmord. Der var absolut ikke noget mystisk ved hans selvmord. Selvom man må sige, selv en som mig, der faktisk tror det eller ej, har svært ved at tro på mange af de her konspirationsteorier, kan jo godt se, hvorfor det her er blevet en stor teori, fordi der er virkelig, virkelig mange spørgsmålstegn. Men det var jo også, som vi talte om i vores Epstein-program, dengang vi lavede det. Det kan jo sagtens være, den del holder jeg fast i, jeg husker det også, som om det var det, jeg sagde dengang. Det kan sagtens være, at han begår selvmord. Men i så fald vil jeg stadig holde fast i, at det har givet ham alle muligheder for at gøre det. Ja. Og det i sig selv er jo også ret tankevækkende. Der er vi jo sådan lidt tilbage til... Manden er jo på suicide watch. Det burde jo simpelthen ikke kunne lade sig gøre. Nej, han har jo prøvet at begå selvmord kort tid forinden, ikke? Ja, og det er jo der, at den der del, at når du går fra Patel, der sidder hos Rogan og så videre, da Justitsministeriet så i juli kommer med sit notat, som de offentliggør, som jo ikke er underskrevet, så vi ved ikke, hvem det er, men der må du også bare igen sige, jamen fint, så er det dig, Pam Bondi, som justitsminister, der må stå til ansvar.